Jeg skal prøve at vise gruppefakturering. For at kunne lave gruppefakturering skal du have oprettet nogle grupper i systemet. Det gør du under opsætning og under fanebladet adresser. I kan se, der er allerede oprettet en række grupper her. Vil man lave flere, klikker man ned i bunden og kan der indtaste for eksempel ny gruppe som her. Klikker vi så tilbage til vores adresser, så kan vi jo lige prøve at lave en ny adresse. Kalder vi bare testfirma. Og det der så er hele humlen i systemet er, at et sådan firma skal tilknyttes en gruppe. Og her har vi listen af grupper. I kan se, den nye gruppe er oprettet der. Klikker jeg her, jamen så er mit testfirma nu tilmeldt den gruppe, der hedder ny gruppe. Så når du har din opsætning af grupper på plads, og du har fået tilknyttet dine forskellige adresser, I kan se, i det her system har vi nu 293 adresser. Når disse adresser alle sammen er tilknyttet en gruppe, så kan du gå i gang. Og du starter ved at lave en ordre. Sådan. Så mangler vi blot en pris. Og mit ordregrundlag for gruppefakturering er nu klart. Så går jeg i menuen ordre og siger opret gruppefaktura. Ordren bliver nu gemt i baggrunden, og nu skal jeg vælge, hvilken gruppe denne ordre skal faktureres ud til. Jeg vælger virksomheder med 11-25 ansatte, og vi kan nu se, at den har valgt 42 adresser. Så klikker jeg på den første knap, opret ordre til alle adresser. Hvis man holder øje med det i baggrunden, kan man nu se, at der faktisk er lavet 43 ordre. Og det er de 42 nye, plus den vi startede ud med, som systemet nu spørger, om vi vil slette. Og det vil vi gerne, for den har vi ikke noget at bruge til længere. Så fortæller den mig, at alle de nye ordre er oprettet. Og det næste punkt, jeg så kan vælge at gøre nu, det er at sige, at de 42 ordre vil jeg gerne alle sammen lave om til fakturer. Jeg kunne også nu vælge at klikke fortryd retur, og så hoppe tilbage i mit ordresystem, hvor jeg så kunne tilrette hver enkelt ordre, som jeg nu havde lyst til. I det her tilfælde laver vi dem alle sammen til fakturer. Således så er der lavet 42 fakturer i systemet. Til sidst mangler jeg sådan set bare at beslutte, vil jeg printe dem, eller vil jeg maile dem. Og i det her tilfælde vil vi gerne maile dem. Sådan. Så er der bare at klikke tilbage på mailknappen. Så kommer der selvfølgelig lige et par advarsler, om man nu er helt sikker på, at man vil gøre det her. Vi siger fortsæt, og vi siger, at vi er også tilfredse med den standardtekst, der kommer til at stå på fakturen. Så siger vi fortsæt igen. Og vi siger, jamen vi har ikke brug for at holde en pause og tilrette hver enkelt mail. Hver enkelt mail skal bare sendes afsted, som den er her. Så jeg klikker på afsted. Og er man Mac-bruger, så må man vide, at lyden i baggrunden, den fortæller nu, at den er i øjeblikket ved at sende 42 mails afsted med 42 fakturer. Tak fordi du kiggede med.